Det har været en spændende opgave. Det er jo en sjov udfordring også. Man har fundet nogle gamle materialer at bygge i, og ikke to pinden har været ens. Så kan man, og der er en historie bag ved nogen af dem. Det er jo lidt noget ved også. Man kan sige, at det er ikke bare en tilfælde materialer, man har fået og med i der. Bordpladen her er en dør fra Læsø, fra Adrines hus, vi har haft over, som er blevet kasseret på Læsø. Men kan godt bruges i en genbrugsmaskine, det er en bordplade. Så må vi have noget, der vi har et vindue. Vi kan hente det hjemme på Tejleværk i Bro, som også bliver kasseret, men kan bruges til et vinduesramme på bakkebord. Så det er jo et genbrugsmateriale med et stort G på byggeriet. Jamen, jeg blev jagtet mange gange, fordi jeg lavede for pænt et stykke arbejde. Så blev jeg jagtet. Jeg skulle ikke tænke så meget over, hvad jeg satte sammen, jeg skulle sætte noget op, og så bare komme videre, hvis man kan sige det sådan. Fordi at, jeg tænkte meget over, hvad jeg satte sammen, når det blev for pænt. Det skulle se mere gammelt ud. Så det var en lidt en udfordring for at prøve også. Det var mig. Jamen, jeg synes, det har været en rigtig sjov og spændende opgave at prøve med til at prøve det her. Det er helt sikkert.